Stålvalseværket, det så var det belgiske stålvalseværk, de havde en problemstilling omkring optimering af produktionen, som de gerne ville have analyseret. Vi lavede så en model af deres stålvalseværk, og ved hjælp af det værktøj, som vi har udviklet til analyse af tilstandsmodeller, der kunne vi så fremkomme automatisk en plan for, hvorledes produktionen af en given legering skulle foregå, således at det foregår inden for en given tidsramme, som man har sat. Så man kan stille spørgsmål til modellen. Kan jeg producere min legering inden for så lang tid? Hvad man ellers ikke kan gøre. Ellers så må man bruge heuristikker eller gætte sig til fornuftige løsninger. De havde egentlig bare problemet. Man kan sige. De havde et interessant problem, som vi så... for det første så fandt vi ud af, at vi har ikke det modelleringsapparat, der skal til, så vi måtte udvikle nye formalismer til at beskrive problemstillingen.